Hej, det er Peter fra Unit også. Her der vil jeg godt vise en rigtig god måde at bruge mobilen i forhold til offline eksponering. Her der fik jeg et Sportsmaster-katalog ind af døren, nu viser jeg det bare lige her på nettet, hvor de har brugt en QR-kode. Og det er jo en god måde for at sige, jamen, hvis nu vi har en masse, der sidder og læser i det her, og de sidder med mobilen lige ved siden af, jamen hvordan kan vi så bruge det til at styrke vores taktiske strategi. Og de har selvfølgelig en strategi om, de godt vil have flere tilmeldt deres Sportsmasterklub, så derfor har de brugt en QR-kode. Så det er godt tænkt at bruge det på det her kontaktpunkt. Der er et meget godt why i forhold til, hvorfor skal jeg scanne QR-koden, jamen du får en masse fordele. Så lad os prøve at se, hvad der så sker, når jeg scanner QR-koden. Her der kommer jeg så ind, efter jeg har scannet koden, og hvor jeg kommer ind på deres website, så det vil sige, at jeg er nødt til at skal zoome ind, for at kunne, for at kunne egentlig læse, hvad der står. Der er ikke noget mere information omkring det her kort, man skal have. Der er bare en masse felter, man skal udfylde. Så vi ved, at 2 ud af 3, som lander på et almindeligt website på mobiltelefonen, jamen de forsvinder med det samme. Så det vil sige, at sandsynligheden for at konvertere er ikke ret stor her. Både fordi, at det ikke er et mobilsite, men også fordi, at der ikke rigtig står nogen ting herinde. Så det er rigtig vigtigt at sørge for, at når man nu bruger det her, for det er et godt udnyttet, det er et godt kontaktpunkt at bruge, men sørg nu for at få lavet det her lille mobile kampagnesite. Det koster stort set ingenting, og konverteringerne vil blive langt større. Jeg vil godt lige sådan prøve at vise en anden ting nu, når vi alligevel er herinde, hvad man kan gøre, hvis man har styr på de små detaljer. Hvis man prøver at gå ind og kigge på deres website, og man går ind og kigger deres kundeklub, jamen så kan jeg gå ind og sige, så kan jeg læse omkring den her Sportsmaster-klub. Så siger der står en masse ting. Så der er en masse ting, jeg skal læse her i forhold til den her klub. Og der er det altså vigtigt, at man meget kort og præcis kan fortælle dem, hvad er det for nogle fordele, jeg har, i stedet for at jeg skal læse en masse ting her. Og derudover så skal jeg læse videre og læse omkring bonusordningen. Når jeg klikker her, der er så også en masse ting, jeg skal læse. Og så er der noget med ekstra kort og konkurrencer og alle mulige ting. Gør det simpelt for brugerne at forstå. Der er så lige også en anden detalje, og det er, jeg forstår ikke, at man hos Sportsmaster, der skal man tilmelde sig den her Sportsmaster-klub med alle de her forskellige ting, for at kunne få lov til at tilmelde sig nyhedsbrev. Der er ikke noget med, at jeg bare kan give min mailadresse, og så kvalificere mig her. Jeg skal tilmelde mig deres klub, og her er det måske en god idé at lige, at give kunderne muligheden, bare for at gøre det simpelt. En anden lille detalje, som man kunne gøre, for lige at lave en lille optimering, det var, hvis man så har tilmeldt sig den her Sportsmaster-klub, som jeg nu har gjort. Nu har jeg bare valgt kun at tilmelde mig golf, at det er det, jeg vil høre omkring. Der kunne man jo lige have gjort det sådan, at når de sender her en bekræftelsesmail til mig på, at jeg har tilmeldt mig, så kunne der jo lige have været 2-3 tilbud omkring noget golfudstyr, eller bare lige gjort opmærksom på noget golfudstyr. Jeg kunne gå direkte over og købe med det samme. Og det er det her med at bruge alle kontaktpunkter til at optimere sit salg. Så det er vigtigt at tænke over det. Jeg havde Sportsmaster noget på Facebook, hvilket jeg ikke forstår, hvorfor de ikke er, men det er en anden snak. Jamen så kunne man selvfølgelig også her have sagt til dem, husk at følge os på Facebook, så man bruger alle kontaktpunkter til at trække rundt på de forskellige medier. Men basic, så kan man sige, i forhold til det, der var oprindeligt med QR-koden, så brug det på kontaktpunkterne. Godt tænkt til at være medlem, eller hvad det nu er, men sørg for at få styr på alle de her små detaljer.